Hvis ikke det er muligt at installere SketchUp, kan man i stedet bruge browserversionen MySketchUp. Her kan det være nødvendigt at logge ind for at få adgang til at ændre måleenheder og for at åbne tidligere gemte tegninger. Jeg vil i denne video fortælle, hvordan du kan oprette en bruger. Når du har åbnet MySketchUp, klikker du på de 3 linjer i hjørnet. Det åbner menuen op. Er du ikke logget ind, dukker der et nyt vindue op, hvor du bliver bedt om at logge ind. Her er der også mulighed for at lave et nyt password. Her skal du angive navn, efternavn og særligt vigtigt e-mailadresse og password. Hvis du skal lave brugere til flere elever, er det en god idé at anvende midlertidig e-mail. Da vi forsøgte at gennemføre projektet første gang, anvendte vi denne side tempmail.org. Den giver nemlig mulighed for selv at vælge præcis hvilken e-mailadresse der skal bruges. Her kan jeg vælge hvilket navn jeg vil have. Nu har jeg fået en mailadresse. Jeg kan kopiere ind og bruge til MySketchUp. Jeg kopierer mailen ind, vælger et password. Skriver et navn, kunne for eksempel være elev, og efternavn kan så blive et nummer til eleven. Så skal man angive, at man ikke er en robot, men et menneske. Så blot vente, så skulle der gerne komme en mail til den mailadresse og angivet. Det er der ankommet nu. Den klikker jeg på, kan så klikke Activate Account. Brugeren er nu aktiv og kan bruges til at logge ind ved MySketchUp. Nu er der logget ind, og jeg kan nu åbne op, ændre indstillinger for måleenheder her, og jeg kan gemme inde under SketchUp-mappen og hente andre tidligere gemte tegninger.